Guds velsignelse være med dig på alle dine veje. Og se, jeg er med jer alle dage, indtil verden bliver. Tobias, Benjamin, Engel, velkommen på person i Guds menighed, i hvilken du er død, og Guds velsignelse være med dig på alle dine veje. Frygt ikke, for jeg har lyst til dig. Jeg kalder dig med navn. Du er min. Til konfirmanden. Nu bestemmer du egentlig selv. Du har nogle gode evner. Nu bestemmer du selv, om du vil være professor, eller du vil være forbryder. Så vil jeg gerne slutte af med at udbringe elever. Og det bliver tre gange hurra, og så sus fra Vesterhavet. Yes. Ja. Ja. Vi kan helt huske det. Et andet nærliggende musikalsk citat kunne stamme fra Kasper Windings sang Sjæl i flammer. For nu skal der sættes fuld i Hegnet, med hænder som et sejne.
Gud er fri, der elsker du. Du kunne lide at fejre hjem. Jeg synes, at maskiner kunne få dig til at lege hjem. Du vil have brosyrer ind. Det skulle ikke mod din ting. Jeg kan ikke.